Niklas, de første 90 minutter, hvordan var det å få en hel kamp igjen? Det var dejligt. Det vigtigste for mig i dag var egentlig at få løbet og komme op i tempo og få lavet en masse sprint. Og det synes jeg egentlig er lykkedes med. Vi prøvede et nyt system, som til at starte med måske ikke virkede så godt, men som blev bedre og bedre. I anden halvleg gik vi tilbage til vores gamle system og synes at vi blev farligere, som kampen den skred frem. Og så fik du åbnet målkontoen igen. Specielt det sidste var veldig fint, det må du fortælle lidt om. Jamen, jeg... Der er jo ikke så meget at sige, jo. Altså jeg får bolden fra Pol, råber på ham rimelig tidligt allerede. Og da jeg får den der, så først så kigger jeg og ser, om Sammy han var fri for at spille ham indenom. Da han ikke var det, så kunne jeg se, at der var åben over det lange hjørne. Så er det en af dem, du sparker, og så sidder den lige skabet. Du har ikke fået, som sagt, det er første 90 minutter din, så du har ikke spilt så mange kamper, men er du klar til sæsonen starter nu? Ja, det er bestemt. Jeg har arbejdet enormt hårdt alene, mens de andre har trænet på kunststof, og jeg har arbejdet meget med styrke og med power og med løb og med sprinter og sådan, så jeg føler mig 100% klar til sæsonstart. Så selvom det er regn her, og det er veldig koldt i Norge, så du er klar? Det er. Regn gør mig ikke noget. Det er mere kulden, der er et problem. Fortæl historien bak den her chancen, du havde, når du kom alene. Jamen, jeg havde sagt til Sammy allerede inden, at hvis jeg fik en chance alene med keeperen, så uanset hvorhen jeg var, så ville jeg prøve at love ham. Men det blev et dårligt love, så jeg ved ikke om... Det heldige er den træningskamp. Hvis det havde været en rigtig kamp, så havde jeg bare sparket ned med venstre.